Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er det Igor Stokkanal. Her har vi IC3-toget. 50-77. Med grønne dør 54-77. Og grønne dør 52-77. Mit navn er det Igor Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Aarhus Banegård, året 2019. Husk at smide den video et dobbelt like. Mit navn var Daniel Hegers Tognal.